Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der har vi vores lille påskespecial, hvor vi skal lave hjemmelavet kendt påskeæg. Hvorfor bliver du ved med at sige kinderæg? Ja, vi skal lave hjemmelavet påskeæg. Vi har en chokolademaskine, så vi smelter det i chokoladesmeltemaskinen. Vi har valgt både mørk og hvid. Så tror vi skal bruge 500 gram marcipan. 150 gram. Vi har alt for lidt marcipan. Altså meget for lidt. Så laver vi noget chokoladerest. Ja, vi hygger bare. Det her det er jo ikke bare at lave påskeæg. Jo. Nej. Nej. Derfor så har vi det her sæt til den ene af os. Mm. Og så har vi det her hoved til den anden af os. Åh, oh shit. Men der er én skal den på, én skal den på. Så bytter vi hver syvende minut. Skal vi slå sten, saks, papir om, hvem der starter med hovedet, eller? Det er bare det, jeg kan godt starte. Så tager jeg de her på. Men det er godt lynhurtigt at lave. Yes, vi skal have noget chokolade, eller hvad? Ja, men vi skal lige starte med at tænde den, altså. Det skal ikke være lidt varmt i den her dragt. Det er bare det hele. Jeg starter lige med to, tror jeg. Vi skal have lavet marcipankugler, jo. Jeg åbner marcipanen, så. Nå, du har taget den. Kan du ikke åbne den? Hvad? Skal den her til at blive til 20? Ja, jeg finder det en kniv mere. Ej, det smelter, Alberte. Ja, så kan du godt putte mere i, hvis det smelter. Altså, ikke sådan voldsomt, men lidt. Nå, så kan du nok ikke putte mere i. Er det her et stykke? Det er to. To? Ja, det er ikke. Nu skal vi bytte. Jeg kan jo ikke rulle med dem der på. Så kan jeg stå og passe chokoladen lidt. Det lugter forfærdeligt grimt herovre, jo. Ja. Ej, det dør man af. Du har fundet noget flormelsvamp, som jeg lige åbner for dig her. Yes, please. Og så skal jeg til at rulle marcipan. Hvordan kunne du se ud af den her? Det er jo godt, det går, Anders. Du er god til at drille dem der. Tak. Du trækker vejret lidt tungt. Jeg har ikke noget. Jeg skal ikke trække vejret gennem næsen. Den lugter så grimt, den her. Du skal lave en synstest. Mange fingre har jeg her. Tre. Ja. Var det rigtigt? Ja. Yes. Okay. Tak. Du har ikke noget i hænderne, eller hvad? Jeg kan ikke se ind over bordet. Så er der et æg her. Er der nougat i? Ja. Ej, hvor lækkert. Godt arbejde, Alberte. Har du så dyppet det? Nej, ikke endnu. Jeg venter lige på, at alt chokoladen smelter her. Men vi er der snart. Skal jeg dyppe det her æg? Jeg kan ikke rulle de der mere nu. Åh nej. Så skal jeg rulle. Skal vi bytte? Så putter man nougat på den ene, og så lægger man den anden sammen og ruller dem, og så er det godt. Jeg føler mig som din kaninlærling. Vi skal bytte igen. Nu skal vi snart til at lave... Hvide chokolade. Så putter jeg lige chokolade på her. Op igen. Sådan. Jeg har lavet chokolade i formen, eller hvad er det? Nej. Hvad laver du? Du skal ikke lave en skal. Nej. Så, gør noget. Alberte, gør noget. Gør noget, det størker jo. Vil du have nougat, eller vil du have skumpe på fri? Nougat. Skal vi byde? Uha. Det er en rød kode. Hvid chokolade. Skal vi have dem i køleskabet, de der chokolade, eller hvad? Det kan vi godt. Det er fint. Ja. Okay. Ja, det er godt. Ej, det er mega flot. Så. Se noget, Magnus. Ej, det er flot. Det er præcis det samme, jeg gør, og det skal du mig meget ud for. Ja. Så fik vi lavet dem færdige, påskeæggene. Det gjorde vi. Nu skal de på kø. Det skal de. Ja. Helt ind til i morgen tidlig. Og vi skal, ja, vi skal sove nu. Vi skal mega meget i seng. Er vi klar? Så er der gået en nat. Ja. Og nu skal vi se, hvordan resultatet er blevet. Jeg er også lidt træt. Jeg er super træt. Men jeg henter æggene. Og chokoladen. Jeg tager chokoladen. Det er spændende at se, om de kan komme ud af de her former. Men overordnet ser de jo godt ud. Det gør de da. Der er også de er blevet mega fine. Ja, vi prøver, om de kan komme ud af dem her. Det er godt.
Jo. Oj. Dem her. Der er nok prøve. Ej, de er flotte. De der er helt blanke. Ja, det er lige tilbage i dysken, det her alverde. Skal vi smage påskækkene? Hvad tager vi med? Skal vi kigge, og hvad for et, der er flottest? Før jeg har lige spist. Spiste du det flotteste? Hmm. Skål. De er fine, de er meget søde. Yes, det var vores lille påskevideo her. Mega vellykket. Fuldstændig. Ja. Kæmpe godt. God påskeæg. Vil du lige have hovedet på igen? Nej, det tror jeg ikke, jeg skal blive hjemme. Jeg har det lige så godt. Okay, så tager jeg på armen. Ja. Så har vi ham med. Kæmpe god for selv at lave påskeæg. Det kan varmt anbefales. Hvis I gerne vil se mig, der er på Gækkebrevs jagt på SKS, så kan I klikke lige her. Og ellers så er der ikke andet tilbage at sige, end at vi ses i den næste video. Hej!